tv på og kun 500 kroner per måned. Besøg din Bang & Olufsen forhandler og hør mere. Telia præsenterer Telia til Telia. Ring for 0 kroner til mere end 1 million danske Telia-mobiler. Du får Telia til Telia i alle vores mobilpakker. For eksempel for Sure Light til kun 129 måneder. Med 3 timers tale, fri sms og MMS og 1 GB data. Hent den nye app og tjek, hvor mange af dine venner, du kan ringe til for 0 kroner. Køb på Sure Light i din Telia-butik eller på Telia.dk. Så er årets udsalg hos Norwegian startet. Lige nu tilbyder vi mange af vores populære destinationer fra kun 199. Book allerede i dag og få de billigste priser på Norwegian. Kom i form nu. Altid træning, der passer dig. Altid lige i nærheden af dig. Træn 3 måneder, betal kun for 2. Spar 249. Fitness World. Altid. Jeg hedder Peter, jeg er svømmetræner her i klubben. Jeg er rigtig glad for at have fundet det her sted. Er der nogen, der ikke har spist i dag? Ja. Okay, du holder munden lukket, når I svømmer, ikke? Ja. Og så afsted. Vi har vundet præmier og alt muligt. Det ser godt ud. Det er helt perfekt. Jeg vil sige perfekt og perfekt. Men jeg selvfølgelig være nødt til at finde os i lystfisk. Hvad fanden med langt til OL på den her måde? Det er ikke sjovt, det der. Det er da meget sjovt. Husk lige at tage krogen ud. Ja, nogle dage er længere end andre. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold hver gang du tanker. Få et OK benzinkort gennem din lokale forening. OK. Altid billig benzin. Join the Masters of Style. Her en trimning, en tæt barbering og skarpe linjer med den nye Gillette Fusion Pro Glide Styler. Den nye Fusion Pro Glide Styler og Clear Shape Gel fra Gillette. Oplev smagen af Philadelphia Marken. Hvad? Ja, Philadelphia med chokolade. En vidunderlig blanding af frisk creme Philadelphia og lækker chokolade. Lige til morgenbordet. Philadelphia Marken.